Hej, jeg hedder Nynne Roberta Pedersen, og jeg har skrevet et stykke musik, jeg gerne vil spille for jer. Det kommer her. Du står op med din krop ud af døren. Københavns Kommune spørger dig. Kvinde, har du talt dine æg i dag? Har du talt dine æg i dag? Til klimamarch med Anders Morgenthaler siger jorden krasser, klima krasser. Du læser på DR, der står klima krasser. Der er ikke noget nok. DR siger Afrika, ikke flere børn. Hatte, Asien, ikke flere børn. Anders Morgenthaler. Anders Morgenthaler til klimamart siger, det er okay, vi skal bare blive med elfly og gå med strygefrit hørtøj. Ingen problem. Gå med strygefrit hørtøj. Ingen problem. Tag på dejlig Tesla-ferie. Du spiser lidt lækker hotdog med avocado-creme. Til og med noget gift ved første blik. Stoppe overbefolkningen på. Desværre siger DRDK, fatter de fattige bare ikke, hvordan man skal gøre. De forstår det ikke. De skal bare lade være med at få børn, siger DRDK. Du kører op på Sjælsmark, du kører ud til Kærsgaards Rode, du flyver ud i Lufthavnen. Mobber og unge på det små. Tænder for DRDK. Hvad Steffensen siger, knald for Danmark. Lav nogle danske børn. Knald for Danmark. Lav nogle danske børn. Til deres mor, at dit barn skal ikke være her, vi flyver det ud. De siger til deres far, at dit ægteskab er arrangeret, og dine børn skal ikke være her. DR siger klimakrasser. Mette siger, hvide børn skal ikke have grønt. Inger siger, har du talt dine æg til morgen? Knaller du for Danmark? Inger siger, vi drukner bare børnene i Middelhavet.
Frontex siger, vi tørster bare børn i ørkenen. Mathias lukker Red Barnet på Middelhavet. Klimakrasser, du ved det. Du ved, at det er H&M Conscious, der skal redde klimaet. Du ved, du er i solidaritet med din søster fra Bangladesh, der broderer female boss, female boss på din rigtig conscious trøje. Du ved, at du må få børn, men at din søster fra Bangladesh må ikke. Du redder klima, du redder dansk blod, dansk feminist, dansk female boss. Thank you.